Hey, så er det blevet tirsdag. Og prøv at se her. Skraldemanden har været der. Ja. Yeah. Det må vi hellere gøre noget ved, så der er nogen, der synes, at de savner den der skraldespand, der siden den står helt derude. Og jeg tænker lidt over, hvordan har skraldemanden fået den der skraldespand til at hoppe over hegnet, og så kommer helt derud? Tænker over det. Ja, det blæser herude, men ja, den der låge har jeg engang i sin tid selv lavet. Ja, det tog lige et par dage, men det virker, og den holder faktisk også rimelig godt. Selvom den er ved at trænge til at males lidt. Åh, oh, det er godt lidt mørkt herinde. Tænd lige lyset. I dag så bliver det sådan lidt en anderledes film måske. Ja. Fordi at en gang imellem, så skal man lave film på lidt en anderledes måde. Og lige nu så er jeg i civil tøj. Ja. Men det bliver ikke ved med at være, fordi at du kan godt lide sådan nogle gange, inden jeg går i gang med at lave noget en dag, sådan lige at drible her i værkstedet. Og så lige for overraskelsen fra i går, hvor der sådan ligger og roder på bordet og alt muligt andet. Sådan, så lige går og tænker, hvad jeg skulle lave i dag, eller hvad har du lyst til at lave i dag, eller hvad kan du lave i dag, fordi at hey, det var der min kaffekop var, jeg ikke kunne finde i går. Ja. Den står han i overbord her. Ja. Hvad kan jeg så lave i dag? Kom nu til at trykke på den der zoom-knap der. Jeg burde sådan set rode videre med mine fliser fra i går. Lidt gør jeg også. Men jeg kan så ikke, fordi der er fliser, der lige midt i den der vindueskarm derinde, fordi at det er nok smart at vente med det, indtil jeg er færdig med at slibe og sparte min væg, tror jeg. Ja. Men jeg kunne jo så skære de der fliser til, så de passer i mål, og få dem puttet i min lille papkaste af, og så få den stillet et eller andet sted. Et rigtig godt sted, som man vælter den i guld, så det går i smager. Måske skulle jeg tage den der papkasse der, og så stille den ind i en af de der nye skab ind i baggangen, aller bag os, sådan de er vejen. Ja. Yes. Så bruger jeg lige Morten Spartel igen, fordi den er nemlig rigtig god til lige at skrab det her gamle fliseklipper af, eller hvad det nu er her på bagsiden af de her fliser her, og det tror jeg måske, det var smart, at vi har skrabt det her, inden jeg begynder at save den her flise her, så jeg kan få den til at lægge sådan nogenlunde plan på bordet, inden jeg begynder at save i den. En, der hedder Henrik, har været så flink at skrive en kommentar til filmen fra i går. Ja. Med det der med opmåling af de der fliser i det der vindue der, som jeg rodede med i går. Hvordan man kunne gøre det smartest, fordi Henrik han sagde, eller skrev, at så kunne man starte med at måle ud på midten af vinduet, og så lægge en flise i midten, og så måle ud sådan til resten og noget andet. Gjorde jeg det? Nej, det gør jeg ikke. Jeg gjorde nemlig noget, som jeg måske synes var lidt smartere, og så var sådan rimelig 100 næsten sikker på, at det kom til at passe, fordi at det var det, jeg havde legnet op på bordet her i går, hvor jeg havde hele den række af fliser til. Fordi det, jeg gjorde, det var nemlig, at jeg gik ind og målte ind i vinduet, ind i køkkenet, og fandt ud af, at jeg havde 118 cm. Og så tog jeg alle mine fliser og lagde dem op her på bordet, med mellemrum imellem. Og så blev jeg så enig med mig selv om, at jeg fandt sådan en kasse her med blanke søm, som jeg meget sjældent bruger. Ja, sådan nogle søm, som hedder det her. Ja, som havde sådan en fin størrelse her.
så bør jeg indrømme, selvom det her, det synes jeg, det passer meget godt med fugebredden i mine fliser. Også fordi jeg ikke lige sådan kunne finde de der firkantede eller krydsfætter der, som jeg måske har nogen af til at lægge. Jeg tror, jeg har nogen, men jeg ved ikke, hvor de er. Eller så har jeg smidt dem ud, som laver den afstilling mellem fliser og rigtig. Så det jeg gør, det var, at jeg tog hele balladen af fliser, lavede på bordet lidt ligesom det her, ja. Lige med sådan en søm der imellem, så jeg havde mit mellemrum her. Det gør jeg så med hele rækken hen. Og så fik jeg det så nogenlunde tilpas med længden. Så fandt jeg så ud af, at jeg så havde 124 cm med fugerne imellem, og også med en fuge ude i enderne. Ja. Og jeg havde 118 cm ind i vinduet, så simpelt regnestykke, så havde man så havde jeg så, ja, 6 cm overskud. Og jeg har to fliser, jeg skal skåret noget af, så det betyder så, at jeg skal save 3 cm af de her fliser her, som jeg så også gør på mine prøvefliser i går, og det kommer til at passe rigtig godt. Så fik jeg renset mine fliser af, ja, og nu står hele balladen herinde på rundsaven. Kassen er om, og dem jeg skal passe rigtig godt på, som jeg lige skal have fundet, om jeg ikke kan stille ind i det, der skal ind i den baggang. Og så har jeg så den anden kasse til at stå her med dem, som jeg ikke skal bruge. Og hvis du ser den her film, Fætter Flemming, nu har jeg brugt nogle af dem, ja. Men nu hvis der skulle være nogen, som går og roder med sådan nogle gamle fliser, og måske mangler nogle stykker af sådan nogle der, så har jeg nogle her, som faktisk er rimelig fine. Så nu hvis man lige står og mangler sådan et par stykker af sådan nogle, der er sådan lidt over 15 cm på hver led, så har jeg nogle af dem. Ja, fordi at nu kan man måske sige, at hvad er chancen for, at jeg kommer til at bruge nogle af dem der igen til et eller andet? Måske er ret mø. Men alligevel så lagde jeg gemme dem, fordi at det kunne jo være på et eller andet tidspunkt, man fik sådan en genial idé om, at vi laver sådan en lille bitte flisebord eller noget andet. Det kunne måske godt være. Ja. Nu er det noget helt andet, fordi at nu kan jeg ikke komme videre med at sætte de der fliser op der. Mest fordi jeg lige venter på, at jeg har fået spart min væg færdig og pusset den og alt muligt andet. Men nu har jeg så heller ikke noget fliseklæber. Nej, det skal jeg ud og have købt. Og jeg skal også ud og købe mig noget mere sandspartle, så der snart vil være lined op til en tur hjem og fix. Ja. Men så kan jeg så lige gøre noget andet klar til det der vindue der. Fordi at nu har jeg godt nok noget tilsætning til at stå, som jeg pillede af den anden dag. Som nu står herovre. Det er sådan nogle funny vinkellister, og så sådan noget meget tyndt krydsfiner. Men noget af det der hjørneri der på de der lister, der er ikke sådan helt vildt godt. Og de der lister har ligesom været malet 500 gange, som man måske kan se der, så det ser ikke sådan helt smart ud. Jeg kunne jo så godt bruge en pokkers masse tid på at stå og puste de der vinkellister af, og alt muligt andet fis, men det tror jeg så ikke, jeg gør, fordi at, nu fik jeg lavet det andet vindue i køkkenet. På et tidspunkt for snart lang tid siden, så synes jeg selv i hvert fald rimelig fint med sådan nogle lidt brede lister rundt omkring vinduet og sådan noget der. Det blev faktisk i grunden af helt ringe.
Så nu vil jeg sådan gøre nogenlunde samme trick ved det her vindue, som jeg skal have råd med nu. Men der er så lige en ting, fordi at i siden til det der vindue, er blevet, som jeg roder med nu, er blevet sat i, så på sådan nogle plastikvinduer, der kan man jo få sådan nogle lister, som man kan klemme ind i siden af vinduet, hvor tilsætningen så kan fise ind i sådan nogle 12 mm plader. Men i siden til det der vindue, der blev sat i, der, så kunne de ikke være de der fætter, der sådan hulstørrelsen i vinduet, fordi der er noget pus på indersiden af vindueskarmen, som gør, at de ikke kunne være der. Så kunne man måske sige, hvorfor så ikke baller det der pus der af, så du kunne få de der lister der i. Men det er de nogle lymende bøvl at gøre, når sådan et vindue er sat i. Men nu vil jeg så gerne have det kommet til at se fint ud og komme til at ligne det andet vindue. Au, selvfølgelig, så har man jo gemt noget, ikke? Og ja, i noget af alt sit lort, ja, fordi prøv lige at se her. Jeg har nemlig lige præcis sådan nogle lister til at stå her, som passer til, det, til sådan et vindue der, og som det jo så skulle klemmes i med de her fætter, som så kunne jeg låse her i kanten ind i vinduet. Men det kan jeg så ikke komme til at gøre. Men jeg har så den her fine side her, hvor det her tilsætning, der det skal fise ind i der. Og nu vil jeg så gøre et trick, som jeg har gjort nogle gange før, fordi at nu vil jeg modificere de her lister her lidt, så jeg kan bruge dem til det. Og det som tricket så går ud på, det er, at jeg skal have høvlet den her side ud af de her lister her. Sådan jeg får sådan en anden liste, som så kommer til at se sådan her ud. Ja. Og det trick, det har jeg gjort ved den her, har jeg ikke det? Nu skal jeg lige se. Jo, det har jeg gjort. Det kan man måske se lige der. Ja. Så det skal lige lines op til. Måske skulle jeg lige rydde lidt op på mit bord først. Nu er jeg så igen dykket ned i noget af mit lort og fundet mig sådan et stykke vandfast krydsfinerplade her. Og nu har jeg så fået min liste sat på kanten her. Og det jeg så nu vil gøre, det er at jeg vil save den her kant af. Nu har jeg så fundet mig den bedste og nyeste fugtsvans i værkstedet. Så nu vil jeg forsøge at save det her af, sådan lige stille og roligt. Nu har jeg så lige stået og grædte kanten af her med en fil der, hvor jeg savede, så nu fik jeg mig sådan en dejlig, fin liste her. Nu skal jeg så bare lige have lavet to mere, fordi jeg kun skal bruge nogle i siderne og i toppen, fordi nede i bunden der kommer min fliser, som bare bliver stødt ind mod kanten af vindueskarmen der, eller mod vinduet, og så skal der også bare lige en gummifuge i, ja. Så er vi næsten ved at være der. Og man kan sige, at det fedeste af det her, det er, at det begrænser mig, at jeg skal ud og købe for at lave det der vindue færdigt der nu. Ja, fordi at fliserne har jeg fundet til bundstykket der, som er klar, ja. Og nu når jeg så får lavet mine lister her, så er de også klar. Det eneste bare lige mange lader, de skal saves til sådan hele 100 længden, når jeg kommer til at lave vinduet. Og hvis der er nogen, der tænker på, hvordan man så gør de der fætter, der er fast der. Det som jeg har gjort nogle gange før, er nemlig at når jeg får det hele til at passe, bor jeg lige nogle huller her. Og sætter nogle små skruer i. Det kan man nemlig godt slippe afsted med at gøre. Og når jeg så samler det, så sætter jeg først de her lister op, for det til at passe. Bor de her huller til de der små skruer der. Og så når jeg så endelig samler det hele, så giver jeg lige noget lim, så jeg limer den der liste, der er fast på vinduet. Døg. Ja. Og det eneste, jeg så mangler for at skal lave det færdigt, som jeg skal ud og købe, det bliver så de der lister, som skal være ud mod kanten af tilsætningen og ud mod vægen, fordi at det der krydsfinerplade til at lave det andet af, har jeg nemlig noget alt til at stå lige derovre bagved. Bagved er nu alt mit lort, men det sker så ikke noget, der sker så ikke noget ved, at det står derovre bagved alt mit lort, fordi det kommer ikke til at tage et stykke tid, inden jeg kommer til det, men nu får jeg da i hvert fald lavet noget af det klar. Ja. Nu starter jeg jo filmen i dag med at svare på en kommentar, som faktisk lige kom i går. Og der er så kommet nogle kommentarer det sidste stykke tid, som jeg også vil snakke om på et andet tidspunkt, men nu passer det jo lige i dag at snakke med lige om de der fliser der. Ja.
Jeg har ikke glemt det. Jeg skal nok snakke om det på et eller andet tidspunkt. Men nu er dagen snart middagspause, og nu fik jeg så helt færdiggjort mine lister, som nu ligger her henne på saven, ja, sammen med mine fliser der, ja. Og så har jeg så fået min sidste rest af fliser med den der spand, ja, og nu er jeg så ved at samle andet sammen, fordi at nu her senere i eftermiddag, så skal jeg på genbrugspladsen med et læs igen. Heldigvis ikke så meget, ikke mere end jeg kan have det bag i bilen, ja. Og nu der er lige rodet rundt for at finde de der plastiklister der, som jeg skal have knaldet på det der vindue der. Så vil jeg falde over en ting, som jeg har haft til at stå i lang tid, som jeg skal bruge til noget sjovt. Ja, fordi at jeg landede nemlig lige ved siden af sådan en fin jernspand der. Ja, som er sådan næsten fin. Den er lidt rusten her og sådan. Det sker der ikke noget ved lige mig. Fordi den der spand der, den skal jeg nemlig bruge til noget rigtig sjovt. Ja, noget skispændende. Det er så derfor, jeg lavede den her mystiske opstilling her på bordet lige nu, fordi at der har været ulig den der fætter der selvfølgelig. Og nu er der så en lille bitte bundsæt tilbage i den. Ikke ret møg, men nu tænker jeg så, nu imens at jeg lige går ind og holder middagspause, så kunne jeg måske lige få den der spand, der er arrangeret heromme på det der rammefis der, sådan der lige kunne dræne af. Så er det der i hvert fald gjort. Hvis ellers jeg kan få til at balancere her, uden det vælter, men det tror jeg måske godt, der kan. Så det skulle det gerne lige passe, men lige kan stå her. Tæt på. Måske kunne det godt være, at vi skulle køre herhen i stedet for. Så tror jeg, at det er lidt mere genialt. Nu har vi låget den. Så drejer vi lige rundt her. Det var nok bedre. Ja. Fordi skal den lige stå og hygge sig der? Ja. Og hvis der er nogen, der tænker, hvad skal du med den der spand der? Ja. Det får jeg så at se på en film på et andet tidspunkt. Og det var det for i dag.